dem så, hvordan det virkelig skal se ud. Så det er godt, vi skal have endnu en optagelse. Så vi er her, hvor vi siger stræk, bagud, bum, bum. Og så parer vi her, og så bevæger vi hovedet fra side til side. Så siger vi twist, twist, twist. Ind, op på tæer. Twist, twist, twist. Ned igen. Okay? Og så kommer der lige lidt rundt her, som passer til musikken. Så små hop, hop. Så kommer højre fod, peger foran, frem og ud. Og så succes-trin. 1, 2, 3 og frem og ud. Og 1, 2, 3. Og så kommer her hoften ned, og den anden går op, ind, ned, frem, og så tilbage her, og så hoften, højre hofte går op. Så har vi vægten i højre ben, fod, når vi så siger rundt her. Gentager med venstre hofte, der siger ned, og den anden går op, og så går den op, ind her. Og så har vi vægten i venstre ben, når vi siger rundt her, og hjælper til med armene. Okay? Når vi så er her, så kommer den igen, så siger vi ned og op, og hop, hop, vender den side til, så venstre er diagonal, venstre er front mere, og så siger vi ned og op, og hop, hop. Så kommer den igen, ja, og hvis jeg siger C-trin, højre, venstre, højre, gå, gå, venstre, højre, venstre, gå. Gå, højre, venstre, højre, gå, gå, venstre, højre, venstre, gå, stå. Og så kommer den igen her. To hurtigt ned, to hurtigt eller omvendte kameler, og så igen en, to, og så bare en her. Okay? Så har vi sådan, som det skal se ud. Så vi siger her, stor cirkel. Og rundt op, lodret 8-tal, ind, ind, rundt, ned igen, og op, med venstre side front, og så laver vi lige kamel. En kamel, to kamel, gerne give slip på foden, stop, to omvendte kamel, og så kommer her, en og to, det vil sige, omvendt lodret 8-tal. 1 og 2. 1 og 2. Og ligesom også vender ansigtet den vej. Har vægten her, og så siger vi rundt, rundt, rundt. Bagud, frem, rundt. Og så, hvad hedder det? Bare vi lige rundt her. Flamenco-drejning. Og så begynder vi på sådan nogle chimi her. Yes.